Jeg hedder Zack. Jeg har lagt mærke til, at mange piger deler deres problemer på Facebook. Men det ender tit med, at et enkelt spørgsmål får 100 forskellige svar fra mange forskellige piger. Men hey, jeg forstår ikke, hvorfor ikke bare spørger os drenge? Piger har problemer. Drenge har simple løsninger. I dag er vi på Reggae Festival. Det lyder som om, der er sindssygt god stemning. Og det ser ud til, at der er nogle mænd, der er klar på at løse pigers problemer. Så følg med. Okay, er vi klar her? Den første lyder. Jeg er gået i gang med at skrive en bog om at være mig selv og elske sig selv for den, man er. Og jeg kan ikke finde en titel overhovedet. Jeg kan slet ikke finde på nogen. Please hjælp mig og vær lidt kreativ. Tak på forhånd. Well, it depends on the content of the book. I need to know more of it. It's about loving yourself and... I, isn't it? I. Yeah, since you're in a Rasta festival. Because I means that I is I. Because if you're supposed to love yourself, then you have to understand that there's no separateness from I, from you or me. Yeah. Mig som jeg er. Mig som jeg er. Ja. Mig som jeg. Det er dejligt simpelt i hvert fald. Ja, ja. Man kunne godt forestille sig, at der var en pige inden hende, der havde taget mig som jeg er i forvejen. Yeah. Så kunne man selvfølgelig gå efter sådan noget mig som jeg er 2 i hvert fald. Hvorfor 2? 2,0. Lad os prøve med en mere her. Ja da. Der er en, der siger, hvor stor er sandsynligheden for, at man bliver smidt ud af sin efterskole, hvis man har røget hash? Det skal siges, man aldrig har gjort det før, og, og angrer det rigtig meget. Spørg fra en ven. Ja, altid spørger. Super. Det er selvfølgelig for en ven. Ja, det er en ven. Altså, de har næsten spurgt de rette mennesker måske lidt. Okay, well, that depends how good she is in hiding it. Yeah, that's so true. So maybe just practice your hiding skills. You can read about, you know, how you can get it out of your urine quickly and stuff. Something like that. I don't know. I mean, yeah. If you want to keep smoking, I mean, the easiest thing is to stop smoking. Yeah. But if you want to go to the school, maybe just follow the rules. Yeah. Jeg synes, vi skal give det en procent. Hvor mange procent skal den have? Hvad er det for en procent, du snakker om? Jamen, altså, hvor stor er sandsynligheden for, at man ryger ud, hvis man bliver taget for at ryge weed på en efterskole? Det var virkelig skud for hoften, 40%. 40%? Ja. 40? Det får vi går med 40. 40%. Sindssygt gældet. Ja. Hey piger, jeg holder fest om ikke så lang tid, og vil høre, om der er nogle gode festsange. Jeg kan simpelthen ikke komme på nogen. Så find, hvad der er populært på Spotify. Hvad er mest hørt? Og så smid det på, fordi det er der nok en mere end 40% succesrate. Ja, okay, how's it go? Of course. Yeah. People don't know that reggae music is the origin of all music. Skal jeg bare fyre på den? Bare fuld op. Den her. Men det er Tiesto, det er sådan meget... Ja, men der er gang i den. Der er en bevægelse om her. Vi rocker den her. There's one who asks, how do I get more followers on Instagram? Post better content. Post better content, that's just it. Er du lækker, vis din røv, dine bryster, et eller andet, med din krop, så skal du forfølge på det, eller skal du lave noget unikt? Don't post no rubbish. Okay. Like, last time I talked to somebody how to get more followers, they were like, if you're a girl, just post like half news. Yeah, but I'm not for that. I'm Rastafari, so the girls gotta stop putting out that stuff, you know, because the girl, their sisters, they're looking, you know? What if they feel like putting out something like well, that? Well, then maybe they should study and start to get to know themselves more and have a bit more self-respect. Yeah. Og gør noget, som man oprindeligt er glad for, og man bliver nødt til at komme op med content, der kan være interessant for det, man ligesom hviler i. Ja. Det bliver dybt, det der. Det bliver meget dybt. Jeg tænker umiddelbart 40%. Ja. 40%? Du kører bare i banken. Let's take another question. Any ideas for what to draw I want to practice? Trees. Trees? Easy. Okay. They're everywhere. Find et miljø, hvor der findes nogen, der godt vil udvikle sig som tegnere. Gå ind og mød det åbent og blive kritiseret, blive skudt ned til at starte med. Og det er fint, så har man et standpunkt, man kan gå fra, og så kører man derfra. Jeg vil sige, så kan det godt være, at man over den
sådan første måned måske får et ja, det ved jeg ikke. Måske en talentstigning på 40%. Ja. Han fik os der. Okay. Ja, vi prøver lige. Var det det? Nej, der er lige et sidste spørgsmål. Det er jo et spørgsmål. Vi har en mere. Vi har et aller sidste spørgsmål. Det er vigtigt, det her. Og den her, det der... Dødseriøs. Nu skal vi lige have pokerface på mig. Det er sådan... Har I nogle tips til langdistanceforhold? Don't do it. Don't do it. That's a good tip. That's the best tip. Yeah. So have you tried it or... Yeah. And did it work out or... Not really. No. No. Drop them. Jeg synes lige, vi skal give en kæmpe applaus til Aarhus Reggae Festival. Nu har I fået nogle løsninger på jeres problemer. Husk, I har problemerne. Vi har de simple løsninger.